Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, og vi skal finde vinderen af min Inform Alexis Sanchez giveaway, som jeg har lagt ud for over en uge siden faktisk, så det har været lidt krænket med det. Ja. Men nu finder jeg i hvert fald vinderen, og som I kan se, der er altså kun 267 likes, og der er 308 kommentarer, hvilket vil sige, at jeg går altså efter de likes, der er kommet på. Så fordi det kan jo sandsynligt bare være nogen, der har slået done under like og det der pis der. Så vi tager efter dem, der har liket. Så det vi gør, det er, at vi går ind på random.org og så finder vi 267. Og nummeret er 25. Okay. Så vi skal helt ned i bunden, for vi tager det fra bunden af op, selvfølgelig. Det giver jo selvfølgelig mest mening. Det var heldigt, det var sådan en lille tal for den, en hurtigt lige at tælle op til. Det var sådan noget. Okay. Så vi tager 1, 2, ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 og 25. Vinderen blev Oliver Nielsen. Jeg ved ikke om jeg har talt forkert. Vi tager den lige en gang til for at være helt sikker. Så vi springer den første over, for han har ikke skrevet noget. Han har også bare delt mere kunne puste til og ikke. Så er der Nillers. Der starter vi fra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 og 25. Yes, så Oliver Nielsen. Der er nogle af jer, der måske tænker, der måske har talt ham her Rasmus Pedersen med, men han har ikke skrevet sit PSN. Og det samme har Mathias Larsen heller ikke. Godt nok det har han heller ikke. Malin her, men ham kender jeg i virkeligheden, så jeg ved godt, hvad hans PSN her. Men vinderen blev altså, hvis jeg lige kunne finde ham igen, der, Oliver Nielsen. Så vi går lige ind på hans kanal. Det. Står ikke et eller andet sted, om han har liket og subscribet. Jo, han har i hvert fald subscribet her. Yes. Han har i hvert fald subscribet til min kanal, så det er jo selvfølgelig bare det vigtigste. Så vi sender ham en meddelelse. Er det et med sæt? Ja, det er det ikke. Sådan der, og så linker vi ham lige den her. There we go, så er det sendt til ham. Wow, jeg har fået nogle meddelelser, det ser jeg engang. Okay, yes, tusind tak til fordi I så med alle sammen, og tak til jer der deltog, og lige en sidste gang. Tusind mange gange tak til, eller nu er jeg så logget ud. Wow, nu logger jeg så ud. Okay, jeg logger ud af noget, men tusind tak for 942 subs, det er virkelig så nemlig for, og ja, jeg skulle bare få med alle sammen. Tusind tak fordi I med alle sammen. Vi ses.